og velkommen til vores screencast. Med os i dag har vi Christine og Thea og mig selv, Lisa. Og vi vil gerne fortælle om vores tekst, som vi i vores hinduismeforløb har arbejdet med. Forløbet har foregået i januar og har blandt andet inkluderet en definition af hinduismen. Vi har snakket om karma, genfødsel, gudsopfattelsen, Bhagavad Gita og de tre veje til frelse. Så vi snakkede om yoga, meditation og så de centrale guder i troen og hvordan hinduister tilbeder de her guder. Den tekst vi har arbejdet med hedder tekst 23, Janakananda, og vedrører Hatha Yoga og Kundalini Yoga. Jeps. Yep. Teksten er skrevet af Swami Janakananda Saraswati, en herre, som er født i 1939 i København, og vores research har resulteret i den viden, at Swami Janakananda Saraswati er opvokset i København og har haft en forholdsvis normal, typisk dansk barndom, for så senere at have fundet hans interesse for yoga og meditation, som så har ført til, at han har været på forskellige rejser. Og hans forhold til yoga er, at fysisk yoga skal være grundlaget for kreativ udfoldelse og koncentration i individets liv. Og i år 2016 blev Janakananda leder af skandinavisk yoga og meditationsskole. Jeps. Og hvis vi lige springer videre til teksten. Okay. Vil du tilføje noget? Jamen, han har jo skrevet nogle bøger og nogle lydbøger, og han er anerkendt i så stort et omfang, at de faktisk er oversat til 9 forskellige sprog. Og er fortsat lærer. Men den tekst, eller den bog, som vi vil komme ind på, den hedder Yoga, Tantra og Meditation i min hverdag, skrevet i 1999, som er cirka 29 år efter han kom hjem fra hans rejse til Indien, hvor han havde et ophold ved guruen Swami Satyananda, som man så ud fra hans eget navn også kan se, han ligesom har optaget hans egen navn ud fra. Han er ikke født, altså forfatteren, han er ikke født Swami Janakananda Saraswati. Hans oprindelige navn var Jørgen. Ja. Han hed Jørgen. Men ja, ultra kort, så handler teksten om 2 former for yoga. Og vi kan konkludere, at det er en form for læretekst, og synsvinklen er en klar indefra tekst, i og med, at han via hans sprog bekender sig til den her tro på, at yoga ligesom kan fremme visse egenskaber i den menneskelige krop, og så bruger han også, altså han bekender sig ligesom til målgruppen ved at sige ord som vi og du og sådan, er meget, meget personlig i hans sprog. Han er i hvert fald ikke distanceret, at han er ligesom han er en del af dem, han så også taler til. Ja, bestemt. Ja. Okay, så skal vi videre til Hatha Yoga. Og hvis vi starter med det billede, der er ude til venstre side, så gør man op med i yoga, ligesom at der er de 2 sider af et individ, netop at der er evnen til at handle og evnen til at reflektere. Og det gør Hatha Yoga op med i form af solen, nemlig har, og månen tager, hvor at man siger, at har, det er ligesom evnen til at handle, i og med at det er den fysiske side af individet, hvor at tager, det er ligesom den reflekterende side, fordi det er i psyken, at det foregår i individet. Og formålet med den yoga her, det er, at man ligesom skal helbrede nogle sygdomme, og så forebygge dem, og det
er med til at så rense ens krop for den her træghed, vi har haft i... Nu skal jeg prøve at se her. Trægheden fra... Har jeg skrevet... Vi er nået til træghed, og det er en af de her egenskaber, som de tre gunaer har, og det er den her tamas, og det er den, man gerne vil fjerne. Og så handler det også om, at man ligesom skal opretholde en harmoni i ens krop, og sørge for, at den er der. Og hvordan man gør det, det er simpelthen, at man har den her asana, og det er nogle fysiske øvelser, og det har fokus på, at man sådan set skal rense sin krop fra sit hoved, fra sin isse og så ned til sin tarm. Og så er der den anden, det er pranayama, og det er gennem ens åndedræt, at man skal sørge for så kontrollere det. Og man har delt det op sådan, at der er de her 6 forskellige kriger, og det er en renselsesproces, hvor 5 af dem det er asana, og så den sidste det er den her pranayama. Og det resultat, man sådan set skal have ud af det, det er, at man skal have en sund og så stærk krop. Men hvis man går videre til det mål, der er for hinduismen, så er det her moksha, altså at man skal opnå frelse, og Atman skal smelte sammen med så Brahman. Og det gør simpelthen, at man skal slippe fri for alt den dårlige og så den gode Karma. ja, karma. Og så er det også, at man skal opnå nirvana, ikke og så forveksle med den buddhistiske del, men det er ligesom, at man skal opnå sådan ren psykisk en nydelse, og så bliver det beskrevet i teksten som en åndelig så orgasme. Om at han selv har prøvet det, det ved vi ikke. Men målet det er ligesom, at man får en stærk og sund krop. Og så, som der blev sagt tidligere, så er der den anden del, som hedder Kundalini Yoga. Og formålet med den her yoga, det er at vække en energi, vække en energi inde i kroppen, og på den måde sådan opnå sådan harmoni mellem intellektet og intuitionen, sindet og kroppen, og sådan kroppen og følelserne. Man siger, at når Ida og Pingala er i balance, det er det, man gerne vil prøve at opnå, eller det er formålet. Og metoden er igen den her asana, altså den fysiske yoga, som Thea lige var inde på før, og resultatet er specielt i den her kundalini yogaen er den her moksha, og det kan ses i citatet: en dag ved denne udvikling får dig til bevidst at vække denne kraft og opnå friheden, den kan give, og den her frihed er så altså moksha, at man kan blive fri for hvad hedder det nu? Samsara. Ja, samsara. Ja, genfødsel. Ja, præcis. Hvilket jo ikke sådan er direkte de ord, han bruger i teksten, men det er ligesom troen på de her begreber, der ligesom har født hans ligesom forklaring på, hvordan man kan opnå de her ting ved at så gøre de her bestemte handlinger. Ja, præcis. Og i forhold til sådan andre sådan begreber, så nævner han blandt andet sådan en renselsesproces. Og med det mener han, at ja, som der faktisk også står, at for at et menneske kan opnå frelse, altså den her moksha, så skal sjælen være fri for urenheder. Og det kan blandt andet være begær og uvenhed. Yeah. Altså man skal opnå en eller anden form for indsigt, for netop at kunne blive renset. Og det er jo så især det, som Hatha Yoga gør op med, i og med det er åndedrættet, og det er den her koncentration af ens sind,
man også sådan skal øve og så mestre til sidst. Og det her forsøg på at opnå balance, Ja, det snakker han også meget om. ja. Ja. Og harmoni ikke mindst også. Ja. Ja, og et andet sådan overordnet begreb, man også kan putte ind over den her tekst, er Jnanamarga, altså erkendelsens vej. Og det er lidt fordi, at han siger indirekte, at for at opnå moksha, så skal man netop dyrke de her yogastillinger og ligesom finde sig selv, altså isolere sig selv fra omverdenen og anspænde tanken og nå indsigt. Ikke at det bliver sagt direkte på noget som helst tidspunkt, men det er lidt den vej, han opfordrer til. Ja. Ja, Ja. Og så kan man sige, hvis vi skulle uddybe det, vi sagde før, det der med, at vi kom ind på det, vi havde arbejdet med i vores forløb, så var det jo det der her med, at de 3 frelselsesveje, og der kommer han især ind på Jnana Marga, netop det her med erkendelsens vej, og det er jo så yoga, der er en måde, at man kan gå Eller den her springbrættet. vej. Ja, Springbrættet til at Ja. kunne komme hen til vejen. at man skal isolere sig fra omverdenen og anspænde sine tanker og nå indsigt. Ja. Og det er jo det, der er hele det formål, der er med yoga. ja. Ja. Ja, og budskabet fra den her tekst er sådan, der er lidt flere forskellige budskaber. Der er blandt andet, at man kan forbedre sit eget liv ved at man dyrker de her 2 former for yoga. For eksempel at undgå sygdom, eller så forebygge sygdom. Ja, altså forbedring af liv menes altså både sundhed og psykisk velvære Lige og præcis, velvære lige præcis. generelt. Og Ja. Ja, alt sådan noget. ja, præcis. At også en slags erkendelse til, at ens velvære og humør ikke altid behøver at blive påvirket fra ydre faktorer, hvis man er i harmoni med sig selv indvendigt. Ja, og så det sidste budskab, at man kan gøre det her for at opnå en eller anden form for indsigt og for at opnå moksha. Ja, det var vel afslutningsvis det, som vi gerne vil sige. Undskyld forsinkelsen. Vi håber, at det er okay. God ferie. God vinterferie.